Hallo, vloggies! Og det er blevet fagligt lidt meget anderledes, men i hvert fald, jeg tager lige andet kamera på i dag, fordi det andet er lidt træls, lidt rundt, men så kan man ikke sige sig selv, kan man ikke bare flyve rundt og sådan noget shit der, det vil jeg gerne, og hvis man kan det, så er det bare nice. I hvert fald, så har vi sådan en fridag i dag, fordi det er lørdag, så det betyder, at vi bare kan, der er nogen, der skal ud og kajak og sådan noget shit, der var der ikke noget med det i dag. Jo. Og så jeg kajak og sådan noget, og eller en fiser, det gad jeg ikke rigtigt, så jeg vil bare sådan ligge i poolen og hygge på stranden og sådan noget, så det er jo lækkert. Jeg skal også lige finde ud af, hvornår jeg kan redigere den video, der kommer ud før den her. Fordi så bliver der godt nok kommet op med videoen, men jeg skal lige børste mine tænder hurtigt. Ja, damerne er dejlige. Altså, der var poolparty i går, og det var rimelig guf. Ja. Det er sådan, man bliver lidt sådan lidt, når man er sådan en HTX, og der bare sådan 300% flere kvinder, end der plejer at være, så bliver man altså helt rundtrådt oven i hovedet og sådan noget, og så kan man bare slet ikke følge med. Hvad laver du, mand? Skal vi søge slås og sådan noget der? Jeg sidder lige og venter på et eller andet lige nu. Jo, nogle simkort blandt andet, fordi jeg skal fucking mobil på min... Nej, jeg skal ikke have mobil på. Jeg skal have net på mobil. Lige når der er bøsnet. Får mig ikke skide. Hej, undskyld. Vi skal på starten nu, mand. Det bliver fucking dejligt og sådan noget. Så vi skal også lige have nogle forsyninger med på stranden og sådan noget der. Vi tager lige nogle popcorn med, og så bare lader brænde ud i solen. Hvad har vi her? Skittles. Jeg har noget vandmelon, vi kan tage med. Og vi skal tage en ske, og så have en vandmelon med. Hvad? Vi skulle købe en hel vandmelon, vi skulle bare tage en ske. Ja, og så bare hop. Ja, fuck, det var fodret, mand. Skal vi bare tage en sixpack med, eller hvad? Ja, skal jeg tage røgsel med? Gør det. Der er volddreng i det her, mand. Hvad så, mand? Der er voldlyst udenfor, der bliver dukket. Min linser er blevet dukket, fordi der er så meget vand. Så vi kan ikke lave en skid næsten, men i hvert fald, vi har lige været over i på stranden, og det var sådan, der var for meget sand og sådan noget shit, der lige tog lidt Instagram billeder og shit like that. Vi skal i pool nu, jeg går op og henter nogle vandmeloner, så er det altså bare fuld frøder. Lasse, altså, hvorfor du ikke bukser på? Jeg ved det ikke, er I blevet rød? Gangbang. Du skal lige få hår på dillertjavsen ind, ikke også, er vi enige? Jeg får reageret den første blog, så det er lækkert, det tog sådan 2-3 timer. Har du taget stoffer med? Ja. Hvorfor du helt rød i øjnene med? Har du sådan rød hash? Wow, man, prøv lige, skal lade være med at drille drug-addikten og sådan noget. Vil du ikke være drug-addikt, der? Nej. Fuck, du er altså, hvis man er afhængig af... Du kan ikke finde ud af fucking engelsk. Kan du ikke finde ud af engelsk? Så... Ej, ups. Wow. Sexual harassment. Wow, man. You don't respect. Wait, man, I'm gonna fuck. Okay guys, vi har besluttet, at vi skal ned til det der, hvad fanden hedder, Publix. Vi var lige ved at kalde det Walkflix. Det er fordi, jeg ser så meget det der 30 Reasons Why. Jeg er by the way færdig med sæson 2, og den er rimelig trash, så nogle ting skal man bare ikke lave en tur på. Men i hvert fald, vi får bare ned til Publix. Jeg skal lige ned i lobbyen lige for at mødes med de andre. Og så skal vi dernede lige have nogle snacks, for jeg har åbenbart fundet ud af mit køleskab. Det er en fryser, så det er jo lækkert. Det kan jo hvorfor man vælger at sætte en fryser på et hotel, men det er meget bedre, hvis man bare kunne få køleskabet, fordi så kunne man bare have sådan ting. Fucking mange damer. Kom ned igen. Det gør det ikke pis. Hvad så, rybbede 1 og 2? Ej, det er ikke sjovt. Jeg synes faktisk, du er utrolig ikonisk. Vi skal være med dig, Lasse. Alright, Gabriel gør et shout-out for Gabriel. Du er fandme så fucking follow-lidelig, man. Lille hellerbøs. Væk med dig, mand. Hvad tror du, det er? Nu, mand. Ha, prank, mand. Prank XD. Hvad skal I her? Vi skal have rød 1 og 2. Ej, vi har allerede en ved siden af. Ej, hvor er jeg rød. Nå, alligevel. Ej, det er ret nice, man kan se sig selv deroppe. Du er så dum, mand. Nyder ikke at se jer selv. Man, jeg ved ikke, om du er rød. Decisions. Jamen, det ser rigtig lækkert ud. Jeg skal have en watermelon. Alt sammen ser godt ud. Altså, man ikke gør jeg også det? Vi ser godt ud, ja. Vi er sådan... Jeg gør. Vi er jeg spurgte jer om noget. Ja. Hvad spurgte du? Ja. Ser jeg godt ud? Ja. Tøser. Jeg bliver simpelthen nødt til at vise jer noget. Kom med. It is this way. Er I klar? Vi er klar. Vi skal lige finde det. Er det herovre? Det er det ikke. Er det herovre? Det er det måske. Det er det ikke. Er det herovre? Nope. Er det herovre? Nope. Jo, det er det. Er I klar? Er I klar til at se? Er I klar til at se vidunderet? Kan I se, hvad det er der? Det er diet snapple. Hvad er det der? Snapple. Hvordan udtaler I det? Snapple. Snapple! Snapple. Snapple! Snapple! Snapple-dabble! Snapples! Hello, fuck you. Snapple-dabble.
I bought watermelon and some ice cream with 80 calories. What did you buy? You need to get us a howl. What did you buy? Oh my god, you are so fat. You are buying candy and Fiji water. Oh my god. And a yogurt with a granola and granola. Det er godt værd at bruge skriften, men du kan ikke snakke med. Jo, jeg kan. Søsnekærlighed er bare så lækkert. Hej gutter og gutinder. Filmer vi? Nej, det tror jeg ikke. Altså, prøv lige, kan du ikke lige tænde det her kamera? Det er jo tændt. Det er jo ikke tændt. Jo, det er. Det er optaget. Nej, okay, det tager du i hvert fald ikke med, så det der. Hej gutter og gutinder. Ej, det er sjovt at høre. Er det okay. Vi har lige været ind, handlet ind. Det er kæreste. Nej, så skal du jo gå ud, ellers er du tredje. Bare gå, bare gå. Så nej, det er en thumbnail, eller hvad det hedder. Kom nu. Ej, nu udlægger nej, nu går hun nu. Du skal skynde dig. Det der, det er kæresteparret. Sådan der, det er kæresteparret. Og vi bor der. Der. Lasse. Hej gutter. Nej, så skal du ikke gå. Der er lige to dage i en blog her, fordi vi lavede ikke så meget i går. Der var sådan en lille fest der, og det var lidt lame, var den ikke det? Det var lidt lame. Men i dag, så skal vi ud og shoppe og sådan noget shit der, så det bliver vold nice. Lol, en griner en tot. Men jeg fandt ud af, at vi ikke skulle shoppe i dag, men det var så i morgen måske. Så der skal folk, der skal surfe i dag og sådan noget shit der, så det var sådan lidt en chill dag. Det er søndag, så det er bare chill dag, yes. Jo, vi er lige kommet tilbage fra sådan en surfshop, en eller anden fisk surf, eller en John, en Sun John, hvad er det hed? Sun John? Ja. Ja, Sun John. Eller det skulle være en kæmpe surferbutik her i Amerika, en af de største her i stedet. I hvert fald, vi kom tilbage derfra, vi fucking lang løbetur, eller løbetur, snakker om gåtur, og vi er fucking voldhammerne svedige, så vi skal ned i poolen en gang. Og I kan se her, jeg er allerede blevet voldrød. Ikke så godt, så jeg skal lige der på ryggen, det den skal vi lige ned og fikse. Så i hvert fald, vi har købt noget, det er også fordi min mor har købt sådan noget 20 faktor til mig, og jeg skal bruge noget med mindst et eller andet 50, tror jeg, fik jeg at vide, fordi de sælger 30 hernede, de sælger også nogle et eller andet 5-10 eller sådan noget, men jeg tror kun, det var sådan noget olie eller sådan noget, men det hele det er 50-70-100 hernede, så jeg tror, at 20, det er sådan noget ordentligt dansk 20 grader svært, og 30 grader hernede, og boldmad og sol, så også noget med, eller med vandet, fordi så sådan, det der vand, det sådan spejler op på en, så der får man ekstra meget sol på det. Så i hvert fald, så må vi lige prøve at se, om det lykkes lidt bedre den her gang. Er vi enige? Jo, jeg har fået lidt sol og sådan noget shit der, og jeg har ikke vlogget hele dagen, men det er fordi, der har været. Oh my god, nu bliver helt dukket. Der er dukket, guys, beklager, men det er fordi, der er koldt på værelse. Og jeg skulle løbe, fuck. Ja. Men i hvert fald, der er rigtig dukket lige nu, men det er fordi, min linse er kold, og fordi der er varmt udenfor, så skaber det kondens og noget fis der. Det er lag, fysisk kemi, vi skal komme i gym. Hotex i hvert fald. Oh. I hvert fald, vi skal ud til sådan nogle spisesteder nu, der er skole hele dagen og sådan noget shit der. Så jeg kan lige have tid til at blokke en skid og nogle aktiviteter. Oh boy. I hvert fald, vi smutter ud nu, mand. Der er dukket. Vi ses, hej. Så det der sker nu, ikke også, det er, at bussen er fyldt med liderlige spanske tøser. Og så fordi spanskeren har en eller anden mega lækker dude med, som der var top 23 år, sådan der, så går de bare efter ham som en sværm. Og de er bare helt op og kører over, han skal med nu i bussen. Hvad er status? Vi nu sidder og venter, fordi der er en mand til at styre hele Subway. Ja, der er alle de her. Så sidder vi lige og leder efter et andet sted, vi kan æde, fordi vi gider ikke æde her. Jeg gider det godt, men der er fucking langt. Jeg forstår ikke lige de der priser der, for det står, der koster $5 for en 30 cm lang sandwich, en sodavand og en pose chips. Ja. $5. Okay. Jeg har fået noget, eller jeg har fået øjenbetændelse, så hjælp er skønt. Jeg brug for dig. Du er rød. Jeg er brug. Er du rød? Du er rød. Jeg er brug. Er du brug nu? Du er rød før. Ja, det er sådan. Nej, vi kunne ikke finde ud af det. Det var det, jeg spurgte dig om. Vi kunne ikke finde ud af det. Du trykker bare derned. Så jeg trykker her. Bare det automatisk. Prøv tryk. Bare lige tryk. Blind den. Ej. Ej, det tror jeg selv siger dig. Det er sgu meget smart, men vi har en lille fan her. Kan I se hallo? Kan I se hallo? Ah, min nom er trop moche. Sig mi amo pasta spaghetti, yes. Der er ikke noget mad her, jo. Jeg ved ikke, jeg har ikke nogen appetit. Hvad, kan du fortælle lidt om, hvorfor du ikke har nogen appetit, mine kære? Det er fordi, jeg prøver at score en, ikke? Ja. En rigtig lækker spansk dreng. Kriminel. Nej, han var bare lækker. Og kriminel. Han havde en tatuering på benet, ikke? Og kriminel. Ja, og tog stoffer. Stadig, ja. Og ryger hash om bagved. Han var stadig lækker, ikke? Ja, ja. Og så har jeg bare prøvet at flirte med ham og sådan noget i sådan 4 dage. Altså, da vi var i Punta, så begyndte at svømme hen mod ham som sådan et eller andet creep. Ja, men jeg har lige fundet ud af, at han har en kæreste. Så, ja. Men du kan jo bare være med til en trekant.
er du så klam. Det er rigtigt nok jo, altså, for helvede, mand. Det er dig, der ikke ser mulighederne her. Nu er du simpelthen lige til... nej, for fanden, mand. Fy for pyffer. Hvad laver du? Skrætter du, flåter du. Så er I her, hva'? Og Siv, hun græder af glæde, jo. Hun græder simpelthen af glæde. Hvad er der lige sket? Hun har fået en prom date. My man. Hvor kæft, man må se, hvor glad hun er. Sådan, man. Første prom date i hus. Skål på det. Tillykke med det jo, altså vi er glade på hendes vegne, ikke? Nu er Kasper med til at lyde. Kan du lyde den spanske musik? Jeg elsker det. Du lyder ind i den. Vi er helt over ham, der er den spanske gut der. Det er helt sikkert. Der har været lidt halvkæreste der og sådan shit der. Der var noget ting, vi skulle lave, når jeg kom hjem. Og så skulle jeg lige pludselig skide helt vildt. Og det var altså, det var en god tryk. Og så var det pludselig en, der bankede på døren. Det skulle jeg til at tørre mig. Altså. Der har været voldemaret kæreste, ikke også? Og når man sidder på toilettet, og man også er ved at skide, og man bliver stresset og sådan noget shit der. Det er bare ikke... Det er ikke sådan noget, man gør mod folk. Men i hvert fald, så tror jeg ikke, der er så meget mere, der skal i dag. Jeg tror, det var det for den her vlog. Vi har lige fulgt med på dag og sådan noget shit der, ikke også? Og så vil jeg få redigeret den her en gang i morgen. Jeg håber, jeg godt kan lide det med, hvor det sådan er over flere dage. Fordi jeg tænker lidt, hvis det er, man bare tager sådan, ligesom tager hver dag. Der er ikke noget vlog hver dag, og det, sådan, det kan man godt, men skal den... Altså, så heller en lang, fed vlog. Det er ligesom 10 minutter lang og sådan noget shit der. Det er også lidt nemmere for mig, fordi jeg skal også heller ikke sidde og redigere så meget. Fordi så kan jeg gøre det mere på én gang, og så skal der også kun være ét upload, fordi lortet, eller nettet er lort hernede lige pt. Så det kan godt være, der kan komme flere uploads lidt mere frequently, når jeg får noget bedre net. Men lige nu så er min arbejdsproces og mit workflow sådan noget shit hernede, det er ikke særlig godt. Når jeg skal sidde og redigere, så skal jeg sidde og bruge lidt tid på det. Så i hvert fald, så håber jeg, at jeg nød den video. Hvis I gjorde mig en gang, smid et like, og hvis I gerne vil se flere videoer her fra USA af, så må I bare gerne smide et like. Smid en kommentar om, hvad I synes om videoerne, og hvad I, altså... You like the energy, I like it so much, man. Så i hvert fald, vi ses bare i min næste video. Hey.